Hvad skete det? Det var fordi, at min mor, hun var så træt. Hun var så træt. Ja, så kørte vi bare lige pludselig galt. Ja. På motorvejen ved Kolding er en mor og hendes 7-årige søn kørt galt. Akutlæge Santa er ved at undersøge dem for alvorlige skader. Din mor er i anden bil, ikke også? Og hun er også vågen. Men hun har slået lidt hovedet, ikke også? Der står nogle mennesker, der er dem, der har kørt bagved den bil, som er involveret i ulykken, og som fortæller, at de har så bemærket nogle kilometer, at den bil, som altså har kørt foran, har kørt lidt mærkeligt. Vi kører midt på vej bag nu. Vi tror faktisk, hun var fuld. Hun slængte rigtig meget. Hvor stærk har hun kørt, tror jeg? Ja, men jeg var på 120. 120, ja. Okay. Ah. Så jeg tror, at spilder det bunden. Ja. Men begge to kommer til Kolding. Skal jeg ja. Har du ondt nu? Nej. Hvad med maven? Gør det ikke ondt i maven? Nej. Din mor kommer på den samme sygehus, hvor du er, ikke også? Så kan du se din mor snart, ikke også? Men nu skal der laves masser af undersøgelser for at lige sikre, at du har ikke nogen blødninger i maven, eller det alt ser ud, som det skal være, ikke også? Vi kommer ind til jer med to, en kvinde og en 7-årig dreng. Selvom jeg ikke finder umiddelbart nogen synlige skader på dem, så kan jeg ikke udelukke, at det er lige været nogle blødninger, indvendige blødninger. Så jeg mener, at de skal undersøges helt forfra. Sådan som det så ud, så skal det altså, de skal scannes begge to. Hvordan går det? Det gør ikke ondt nogen steder nu. Nej. Det er fantastisk. Det er ikke mange voksne, der ligger så stille her. Men nu bliver du undersøgt igen, ikke også? Hvordan går det hos jer? Det går fint, ja. Vi skal på stue 2. Ja, vi kommer bag til hende. Ja. Han er lige her, og han har det godt. Jamen, det kommer det, vi kalder traumateam. Ja, er I klar? 1, 2, 3. Han har været vågen hele vejen igennem. Han har haft sele på. Han har lige en selemærke her på venstre hoftekant, og det er faktisk der, han har ondt. Jamen, de har det været meget heldige. Det har de der. Fordi sådan som bilen så ud, så... Ja, det kunne godt have været meget, meget, meget værre. Du kan mærke, at jeg rører ved dig hele tiden. Men der vil ikke være noget, der gør ondt. Fødselslæge Pia er i gang med et akut kejsersnit. Nå, ja. Stod man skævt. Nå. Jeg mangler noget at komme af med. Ja. Kom så. Ja, det kommer en basse. Det er et rigtig stort barn, så derfor så skal jeg lige... Træk lidt i hende for at få hende ud. Hun har nogle gode, brede skuldre. Jeg trækker lidt der. Sådan. Hej, Snutte! Hej, Basse! Værsgo. Læg. Og hun tisser. Prøv lige at se, hvor fin hun er. Ej, hvor hun skøn. Fra det øjeblik, vi begynder operationen, og til barnet er ude, der går der kun nogle få minutter. Hej! Goddag. Ja, det er godt. Værsgo. Syntur til fruxin, skal jeg bede om. Gerne have 5 enheder og 1,5 gram til fruxin. Tillykke. Hun er super flot. Du må gerne gå over til hende, så. Og i det øjeblik, at vi har barnet ude, så skriger det med det samme. Det vil sige, at vi kan se med det samme, at barnet har det godt. Og det er et stort barn. En rigtig basse. De siger, at ryger og føder på små børn. Jeg fik 14 dage og kæmpe. Når barnet kommer ud, er vi selvfølgelig alle glade og lettede. Men der er stadigvæk et stort operationssår, der skal lukkes. Og der er selvfølgelig en risiko for blødning, og derfor er det vigtigt, at det ikke tager for lang tid at lukke såret i livmoderen.